Breaking News. I dag skal vi blandt andet snakke om 1. verdenskrig. Derfor har vi fundet en, som ved alt om 1. verdenskrig. Hun hedder Susie Sukkerchok. Vi har sendt en rapport ud på terrassen ude i Sar, hvor Susie Sukkerchok står. Så du tager terrasse, fordi vi står her midt på fodboldbanen i Vivild, hvor at Susie vil fortælle en hel masse om 1. verdenskrig. Og det ved du alt om, ikke også, Susie? Det er helt korrekt. Godt. Og hvornår var det så, at krigen startede, Susie? Den startede jo i 1914 til 1918. Hvilke lande havde Storbritannien under 1. verdenskrig? Ja, det var jo sådan, at Storbritannien bestod jo så af England, Skotland, Wales, Irland og Kanaløerne. Det var med, at der var en kejser, der var jaloux på det britiske imperium. Men hvad var det for noget? Ja, det var kejser Wilhelm den anden, fordi han havde nogle store ambitioner om, at Tyskland skulle have verdensmagten. Hvilke lande var det så, der havde nogle specielle ønsker under Balkankrigen? Det var Rusland, Østrig, Ungarn og Tyskland og Italien. Hvilke ønsker og interesser havde de lande så? Rusland havde ønsket i mange år, at de så kunne have havnet til Middelhavet, fordi så var deres krigsskib ikke længere lukket inde i Sortehavet i tilfælde af krig. Hvad var der så med Østrig og Ungarn? Ungarn ønskede at få kontrol over Serbien og et hvert andet slavisk område, fordi så kunne de nedkæmpe det slaviske oprør. Hvad så med Tyskland? Hvilke interesser havde de så? Helt andre interesser, fordi så ville kejser Wilhelm, så ville han gerne bygge en jernbane fra Berlin til Bagdad i Persien. Og der er så også Italien. Men hvad vil de så? Og de gerne ville have magten over Balkans Adriaters havskyst, fordi så kunne de få herre over Adriaterhavet. Ja, og det var så alt for i dag. Tak til dig, Susie Sukkerchok. Tilbage til studiet. Det var alt for i dag. Husk at se med igen i morgen. I kan også gå ind på Carsten Caviars hjemmeside, som hedder www.carstencaviarsnyheder.dk. Ha' en god aften. You